Velkommen til den her video. Der er to grunde på, at vi laver den. Den ene grund er, at vi skal lave slik channels, og den anden grund er, det er fordi, at mig og Sofia skal lave en ny kanal sammen. Og det bliver, hvor der kun er challenges, ligesom slik challenge og pizza challenge. Vi har det stadig. Og det er klart. Vi lavede den for en time siden, tror jeg. Ja, og det var pænt langt. Ja, men de er større. Og I må meget gerne like den. Men slik challenge, det gælder simpelthen om, vi har 2 hatte hver. Og trækker så ned. Ja, og så giver jeg hende en slik. Og så skal hun gætte, hvad det er. Men jeg viser det lige til jer inden. Okay? Nå. Jeg vil gerne begynde med at tage hatten ned. Og munden. Og nu. Jeg tror, jeg frø af spejlæg. Og hvad tror du, det er? Spejlæg. Det er rigtigt. 1 point til mig. Ding, ding. Altså, nu er jeg jo ikke sådan en professionel YouTuber, men bare fordi I synes, det er lidt dårligt, og jeg ikke er professionel, så må jeg altså gerne smide like. Okay? Tak, hvis I gør det. Så tager du ind. Nå. Til at lukke. Så tag den ned. Kan du se noget? Nej. Hvor mange fingre har jeg her? Det ved jeg. Gæt. 2. Det var rigtigt, du kan se noget. Nej, jeg har lukket. Hvor mange fingre har jeg her? 10. Godt, du kan gætte det. Ja. Og jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg vil lige. What the fuck? Hvad var det? Jeg ved det ikke. Jeg kan lige. Er det en af de der små grønne? Nej. Woo! Det er, du fik ikke noget point. Hvad var det? 4 fødder. Ej, det var en rød. Okay. Og mig. Fuck, hvor har jeg dog lige svagt fløj med. What you got, big bad book. Ej, ja. Åben munden. Jeg er stadigvæk den der. Jeg kan sige. Vil du da have givet mig sådan en? Nå, åben munden. Det er en af de der hvide. Nej, det var en gul. Men det var en vingummi. Ja. Nå. For mig. Wow. Ned med hatten. Åben munden. Det er en af de der lakridser. Ja. Kunne du ikke lide det udenpå? Nej. Det var salt. Bare salt? Ej, okay. Au! Au! Min tand. Jeg vil gerne slå dig selv i hovedet, mand. Er du okay? Jeg tror, jeg knækkede den. Undskyld, jeg brugte jer som spejl. Så fik jeg også lige set Sofias mund. Den er lækker. Okay, Sofia. Okay, til jer. Nej, jeg tror faktisk, der røg noget af den af. Ej, tror du? Det er en frø. Ja.
Og så vil man godt tage at snyde med, at man tager en af de lille lakridser og smører opad. Sådan at man tror, det er det. Okay. Kunne man godt smage, at jeg gjorde lidt det? Ja. Så jeg åbner den ordentligt galt. Hvad er det? Der er en lakrids i. Nej. Der er to. Jo. Mm-mm. Jeg har en her og en her. Ja. Nå. Jeg har et spejlæg. Og En lakrids. ja, rigtigt. Ej, jeg vil gerne prøve at smage nogle af mine gamle pizza. Ej, det vil jeg ikke. Så er den hård. Så vidt det af. Og en af de små. Nej, det må man ikke. Hold en af de grønne. Det var en grøn. Yes! 2 point til mig! Og de her, det gælder kun som 1 point. Gør det ikke? Og klar. Ja. Jeg Så jeg ryster lidt. Jamen, det var fordi, jeg ikke har tykket det derinde. Så ryster lidt. Er du klar? Det er Luk lige. øjnene. Kan du tage øjnene? Sådan. Luk øjnene. Man kan høre, du kører en lakrids opad. Okay. Luk munden. Sofia. Jeg nåede min pizza. Hvor er det lukket? Føj. Fuck, hvor er det klart. Du tørrer dine fingre af i mig. Men det er ligesom ikke se dig, vel? Så er det mig. Jeg ved, hvad jeg får, tror jeg. Åbn munden. Jeg tror, jeg får noget på din pizza. Jeg Åbn vil gerne munden. bare have det i hånden. Nej. Åbn nu munden. Der er 2 ting. Du spejler godt en chips. Ja. Med fine stang på. Det er en chips fra min pizza. Hvor der er kommet fine stang på. Man kan altså ikke smage. Ja, den der lakridsgalt i halsen. Den sidder her. Altså, tager han over. Du har bare ikke altså pødt ned i det. Hold gerne. Så er det mig til jer. Er du da helt sindssyg? Jeg har den der siden. Luk øjnene! Slap nu af. Og du rykker. Giver du mig noget af din pizza? Nej. Okay. Kan vi... kan vi ikke sige, at nu, lige fra nu af må man ikke give noget af pizzaen? Jo. Fordi det er lidt klart. Du måtte ikke bare kigge. Okay, er du klar? Ja. Åbn munden. Men det er ikke færdig. Ej. Nej, jeg ved, der er noget lakridsbrand i det der. Jeg ved det. Så Der meget. røg. Så meget. Giv mig den i hånden. Nej, Hvorfor? fordi det må jeg heller ikke. Du må jo ikke kigge.
holde den nu hen. Den har altså været lidt rundt omkring i sengen til jer. Er I klar? Det er bare lidt. Og en bilbusse. Nej. Og der er. Det er jellybean. Det er ikke beanbussen. Det er en god jellybean. Og det her kakeleje. Hvad? Nej. Har du puttet jellybeans ned i? Nej. Hvad fik du? Altså det er de her. Hvor det kun er gode. Og til jer. Jeg lukker øjnene. Skal vi ikke til at slutte af egentlig? Jo. Tak. Tak fordi I så med, og I må rigtig gerne smide et like. Abonner. Håber I får en god dag. Og I må gerne skrive ned i beskrivelsesboksen, Hvad I synes. Ja, og hvad vi skal gøre på vores nye kanal. Måske skrive nogle challenges, som I kender. Og så vil vi prøve at se, om vi kan få anskaffet nogle ting til. Så mange tak for i dag. Vi ses næste gang.